Den 17. november, der er der valg i Guldborgsund Byråd. Jeg stiller op for Venstre, og jeg er 20 år gammel. Jeg mener, der er behov for forandring. Jeg stiller op som Venstrekandidat, og Venstre stiller med det stærkeste hold i Guldborgsund. Vi vil arbejde for, at vi får en ny borgmester, og vi vil arbejde for, at borgerne, unge som gamle, bliver taget med på råd. Fordi det er nu engang jer, borgere, der vælger os, og det er jer, som er vores arbejdsgiver. Gør vi ikke vores arbejde godt nok, ja, så kan I smide os på porten ved næste valg. Så stem på et parti, og stem på en kandidat, der vil gøre alt, hvad han overhovedet kan for, at jeg som borger bliver hørt i alle sager i Guldborgsund Kommune. Så stem personligt den 17. november på forandring, fornyelse, og på den politiker, der vil stå for nytænkning i byrådssalen. Stem på Venstres Niklas Thorsen, nummer 10 på listen, og giv forandringen og fornyelsen din stemme.